så vi har sådan et grundforløb med fokus på heste, som vi har prøvet at dele ud af og fortælle om til folk, der kommer. Og så har vi et speciale jo også. Salg af hestetrailer, ja. eller? Ja, okay. Herinde, ja. Vi står for Ridestyr. Vi er en webshop, så vi har ikke nogen fysisk butik. Vi er en netbutik. Vi står for vores fantastiske foder. Nej, vi havde faktisk mere travlt sidste år, end vi havde i år. Vi har da fået fat i nogen flere, som var interesserede, som har fået brochurer med hjem. Ja, det har vi. I løbet af de 3 dage? Okay. Jamen, den har været fin. Der har været lidt flere besøgende i dag, tror jeg, i forhold til de andre dage. Okay. Så det har været godt. Vi har været godt tilfredse, vi har fået en hel del, vi skal følge op på. Ja, der var noget. Den har været rigtig god. Det har været en rigtig god weekend. Altså, jeg tror faktisk både lørdag og søndag har været gode for mig i hvert fald. Ja. Men jeg tror, der har været flere gæster i dag. Okay. Så det er jo dejligt. Der har ikke været særlig mange i år. Det er svært at sige. Der har været nogle hele tiden, synes jeg, som er kommet forbi. Den har været en lille smule mere stille end i går. Bortset fra det i dag, vi har solgt mest. Den har været rigtig god. Vi har haft stor succes. Første år var nok allerbedst. Ja. Det ved jeg faktisk ikke, for jeg har ikke været med alle årene. Okay. Men sidste år synes jeg, der var lidt flere mennesker, end der var i år. Nej, jeg tror, at folk har købt det samme, men der har ikke været lige så mange besøgende i år, som der var sidste år. Okay. Det er der, vi er på hver her. Ja. Jeg har været med de 3 år. Det har det der. Der har været flere gæster. Ja. Totalt betragtet i år.